all y'all radios out there. Song goes out to yo. Yeah, Aisha. All my sisters, yeah. So sweet, so beautiful. Markus Petersen. Hej. Henrik. Værsgo at tage plads. Jo, tak. Velkommen til Psykologhjælpen her i Herning. Markus, jeg vil gerne lige starte med at høre, hvorfor det er, du er kommet her i dag. Jamen, jeg føler mig bare mere feminin end maskulin. Okay, ja, men det er det. Nå, det er det ked af at høre. På hvad for en måde er du føler dig mere feminin? Jeg føler mig bare sådan. Ja. Jeg har mere større træng til mænd. Til mænd? Ja, okay. Nå. Men hvad så med sådan en kønsskifteoperation? Har du tænkt over det? Nej, det har jeg ikke. Men det tænker jeg, det vil være faktisk en rigtig god løsning for dig. Fordi jeg kan se, du vil jo meget gerne være feminin også. Og det har jeg det helt fint. Og så kan vi se her, så her der kan du få lavet en kunstig livmor til bare 20.000 kroner. Og så kan du få lavet større bryster, hvis du er interesseret i det, til 21.000 kroner. Det vil sige, så har du brugt 41.000 kroner. Og det ved jeg ikke, om du er villig til at give selvfølgelig, men det er også en stor beslutning. Ikke også? Og det er selvfølgelig noget, jeg synes, du skal i hvert fald lige sove på det, inden du begynder at lave et eller andet der. Og så må vi lige se, når du har fået det. Jo, det synes jeg er en god idé. Yes, og jeg kan lige skrive nummeret ned for dig her, så du ikke lige behøver at gå ind og finde det. Det er 80, 39, 40, 11. Værsgo. Og så må du have det rigtig godt fremover og held og lykke med operationerne. Tak for det. Held og lykke. Hej. Jeg gør hvad jeg vil, fanger momentet. Jeg tager ordentligt fat, for der er så meget at se endnu, så meget at se endnu. Så jeg går ikke hjem i nat, i nat. Så vi går ikke hjem i nat, i nat, i nat. Bommelum, tænker over ting og fordøj ad libitum. Jeg behøver ikke en lag til at stille en diagnose. Jeg ved præcis, hvordan jeg har det. Luksus, det er helt sikkert, at jeg altid har det lækkert. Synes du, jeg er høj